der har det nu, det var aktionen. Er der en eller anden årstid eller? Nej, du kan sidde, hvor der er en stol, og der ligger sådan en lille notesblok, og det er noget her, der lige er kommet. Skal du til der? Nej, jeg skal sidde deroppe. Okay. Er der kommet en link ud på? Nej. Skal jeg være på, men? Tjern. Fordi ellers så... Ja. Nu bliver det, når vi er klar til det. Ja. Ja, du får sådan en også. Kaffe og te og lidt. Ja, men det er jo også næste måned. Kage, 22. Ja. Ska jag kolla där ute? Jag ser kommer ta ut när och en som kör dig. Vad ska jag kolla då? På hjemmesiden. Ja. Men det som stängte om Norrhus. Så. Og jeg Vad kan også. ska jag kolla där? Det er linket til, at folk... Ja, jag måste skriva också så tar inte jag som har bara brukat här ta ut. Ja. Ja. Den er Okej. Ja, færdig bare gå. Hvor skal jeg sidde for at det er bedst? Og man kan se. Kan du se dernede på skærmen, når man kan se noget nu? Vi har ikke prøvet det så mange gange. Jag helt vill jag haft att du först halt alltså. Men det vil jeg da gerne. Ja. Så där. Ja. Ja. Velkommen til Nordplus orientering omkring de uddannelsesstøttemuligheder, som Nordiske Ministerråd de tilbyder folk i Norden og de baltiske lande inden for uddannelsesområdet.
Hvis der er nogen, der hører med derude, så er I velkommen til, når vi kommer lidt længere frem i programmet, og ringe ind med spørgsmål, som vi kan få med, hvis I har brug for det. Jeg har fået sådan et PowerPoint-program fra den danske enhed, som har med Nordplus at gøre, og det er det program, som vi kører af her. Og der startede en ny 5-årsperiode her fra februar, som ansøgningsfristen er 1. februar i 18, og så 5 år frem. Og der er ikke de store ændringer i forhold til det, der har været tidligere, hvis der er nogen, der skulle kende til Nordplus-programmerne. Men det, der er målgruppen for alle de forskellige 5 sektorprogrammer, som man har, det er jo, at det er institutioners muligheder for inden for uddannelsesområdet og få støtte til at lave et samarbejde med andre nordiske og baltiske landes tilsvarende uddannelsesinstitutioner. Og der er kommet et nyt logo i år, som er nederst her på det billede, jeg har vist her, og det går så igen på PowerPointen. Det er som sagt Nordisk Ministerråd, som betaler for den her støtte inden for uddannelsesområdet. Og der er altså afsat 70 millioner i tilskud hvert år, og det bruges jo altså til udveksling, til netværksdannelse, projektsamarbejde mellem uddannelsesinstitutioner i Norden og Baltikum. Og det består ligesom af 5 individuelle sektorprogrammer, lige fra børnehave, grundskole til videregående uddannelser og voksenuddannelse. Der er normalt ansøgningsfrist 1 gang om året, 1. februar, er det rykket frem til. Det har været tidligere 1. marts. Så derfor holder vi altså allerede sådan et orienteringsmøde nu her et par måneder før, og der kommer jul og hvad dertil hører ind. Så det er på tide nu at, kan man sige, finde ud af, om man har lyst til at være med i næste runde, hvor ansøgningsfristen er 1. februar, og så får man besked inden sommerferien, sådan at man kan forvente at få bevillinger til det kommende skoleår 18-19, eller hvis det er et længere projekt, så er jo 1 eller 2 år mere. Hvis der er spørgsmål, så er I velkommen til at markere og spørge, så skal jeg prøve så godt som jeg kan og besvare dem. Jeg sidder jo sådan på en post her på Færøerne, som har observationsstatus i forbindelse med Nordplus-programmerne og deres gennemførelse og vedtagelse. Vi hører under Danmark på den måde, men omvendt, hvis vi skal kigge ind, så har vi altså en selvstændig mulighed for at udgøre et land, når man skal samarbejde 2 eller 3 lande imellem senere hen. Det vender vi tilbage til. Men her er de 5 forskellige sektorer, hvor Nordplus støtter på forskellig vis. Hvis vi starter i midten, så er der altså det, der hedder Nordplus videregående, som handler om støttemuligheder inden for de videregående uddannelser i Norden og Baltikum. Så er der det, der hedder Nordplus junior, som handler om alt fra børnehaver til og med ungdomsuddannelserne, gymnasie, HF osv. Og så er der endelig det, der hedder Nordplus voksen, som er folkeoplysning, voksenuddannelse, for eksempel højskoler, for eksempel fagforeningers oplysningsforbund, Blå Kors og forskellige andre, som har med voksenuddannelse og folkeoplysning at gøre. Det er ligesom de 3 sektorer, der er delt op i. Så har man nogle 2 andre områder, hvor man går på tværs af de her sektorer. Der er noget, der hedder Nordplus nordiske sprog, hvor man går ind for sprogudvikling, sprogsammenligning og sprogformidling og samarbejde omkring sproglige udfordringer, for eksempel det at lære et andet nordisk sprog og sådan nogle ting.
der går det på tværs af de her sektorer fra højere uddannelse til voksenuddannelse og til almindelige folkeskoler. Og så har man endelig den 5., som er den øverste i den her oversigt, som vi kalder Nord Plus horisontal, hvor det er 2 forskellige sektorer mindst som samarbejder. Fordi det kan godt være, at voksenuddannelse og videregående uddannelse kan have gavn og glæde af at samarbejde. Og det kan man så gøre inden for den ramme, som hedder Nord Plus horisontal. Så hvis man som institution ligesom skal finde ud af, hvor er det, at jeg skal se, hvor jeg hører hjemme, jamen så er der altså de her 3 sektorer, og så de her tværgående programmer. Så hvis man er en folkeskole, jamen så hører man typisk under juniorprogrammet, og hvis man er i folkeoplysningen, jamen så er det Nord Plus voksen. Og det, de går ud på, de her programmer, det er jo, at man giver økonomisk støtte til samarbejde på forskellige vis. Det kan være udveksling af studenter og elever, det kan være samarbejde mellem lærere, det kan være klasser, der udveksler fra et land til et andet, og det kan være at udvikle uddannelsesprogrammer og så videre. Så det er de ting, som det indeholder. Jeg skal komme lidt mere ind på, hvad for nogle eksempler vi kan bruge og finde her. Og det omfatter altså Norden og Baltikum, som I kan se her. Og der er det, at Færøerne, lige så vel som Grønland og Åland, betragtes som individuelle lande, når der stilles krav om, at der er 3 lande, for eksempel, som skal være med i et samarbejde. I gamle dage, der kunne Danmark, Færøerne og Grønland ikke udveksle mellem hinanden. Der ville det betragtes som et land, men man har altså heldigvis, kan man sige, for os i hvert fald fået gennemført sådan, at vi er et selvstændigt land på det her område, når vi snakker om udveksling inden for Nord Plus. Så der er 11 programlande med i Nord Plus programmerne. Formålet med, så løber vi lige hurtigt de forskellige sektorer igennem, Nord Plus Junior. Formålet med dem, jamen det er jo, at man skal prøve at samarbejde mellem skoler i de her relevante lande. Og man vil jo så gerne styrke kvaliteten, kreativiteten og fornyelsen i uddannelsen. Og det kan godt være, at vi kan lære noget af folk i Finland eller andre steder. Og så finder man jo altså en partner og laver sådan en ansøgning og prøver at få lavet et budget og en ansøgning, sådan at man kan få et samarbejde, en udveksling på den ene eller på den anden måde i gang. Og det vil man jo også igennem sådan et samarbejde styrke den nordiske sprog og kultur, at vi bevarer, fordi vi synes, det er vigtigt at bevare, at den nordiske sprog og kultur, at det ikke alt sammen bliver engelsk inficeret og anglikansk påvirket, men at vi bevarer det, vi synes, der er værd at bevare i den nordiske kultur og sprogområde. Og så har man altså fået baltiske lande med, sådan at de også hører ind, og de har altså haft et stort ønske om at være med i Nord Plus, fordi de gerne vil lære nogle af de forhold og de kulturer og de aktiviteter og organisering af forskellige ting, som vi har gjort, blandt andet inden for voksenundervisning, men i det hele taget inden for skolesystemet. Og så vil man også gerne i det her nordiske samarbejde få et samarbejde mellem skole og arbejdsliv. Så hvis der er nogle projekter, som har det aspekt inde, hvordan arbejdsliv og uddannelsessystemet de får en bedre kobling, så vil det være positivt i forbindelse med en ansøgning, når den skal vurderes. Hvordan får man arbejdslivet gjort en del af undervisning på det ene eller på det andet niveau? Spørgsmål? En af de støtteformer, der er til juniorprojektet, det er det, vi kalder mobilitet eller støtte til transportudgifter.
I princippet så handler det om, at man, hvis man får en ansøgning med et projekt om at samarbejde med en anden organisation, typisk skole inden for juniorområdet, at man kan få betaling til transport derfra, hvor man kommer, og der, hvor man skal hen. Det er det, der er ideen i det, sådan at man kan uden ekstra udgifter til transporten i hvert fald, komme til et andet land, og man kan få besøg fra et andet land også. Og det kan være lærere, der laver samarbejde, det kan være klasser. Det vi måske kender mest fra den færøske sammenhæng og hører om i offentligheden, det er, at der er nogle klasser, som har udvekslet. Der var et projekt med nogle Højvik skole, der var i Grønland for nogle år siden, og de lavede en meget, meget flot projektbeskrivelse, og havde tv-folk med og lavede fjernsynsudsendelser op til jul og var oppe og besøge julemanden. Og det er et ekstraordinært spændende godt projekt, hvor de altså fik flere 100.000 i tilskud til rejsen, fordi det er altså halvdyrt at komme til Nordgrønland. Men det kan også være lærere enkeltvis, som jobswapper eller har skygge, følger en lærer i et andet land. Det kan også være to lærere, der bytter, hvis de nu har samme fagkombination, at man kan komme til Bornholm fra Færøerne og omvendt, eller hvad det nu er. Så der er mange forskellige ting, der er mulige i forbindelse med det her mobilitetsprogram. Man kan også lave det, der hedder forberedende besøg, det vil sige, jamen jeg har en tanke om det her, men jeg vil egentlig gerne være sammen med de her folk, som jeg skal planlægge et eller andet fælles arbejde omkring. Så kan man få penge, støtte til at rejse til Sverige og møde dem, man gerne vil lave en samlet ansøgning til næste gang med. Og der er altså også mulighed for det. Og Har jeg et spørgsmål? ja. Skal det være inden du starter projektet, eller hvordan? Altså, projektet kan jo være i første omgang bare det, at du søger om at få midler til at besøge dem med det formål at lave en ansøgning og et projekt bagefter. Okay. Fordi hvis du er fysisk sammen og kender forholdene det andet sted, så er det måske lettere at lave et godt projekt, en god ansøgning. Så det er et lille projekt i første omgang med et forberedende besøg, som så lægger op til den store ansøgning. Og derfor er der 2 ansøgningsfrister til det her med forberedende besøg, der er i oktober. 1. oktober, så kan man mødes, og så kan man lave en god ansøgning til 1. februar. Eller man kan også søge forberedende besøg 1. februar, og så få lavet en til det følgende år. Så der er 2 ansøgningsfrister til forberedende besøg, men kun én til det, vi kalder de egentlige projekter eller ansøgninger. Var det svar på spørgsmålet om? Du sagde 1. februar, og så var der 1. oktober, det er til det her med forberedende besøg, at fristen er. Så der har lige været, eller det er så jo ved at være et par måneder siden, at den frist var ude. Den gjorde vi ikke så stort et nummer ud af, men den står på hjemmesiden, og vi havde en lille annonce i. Udover mobilitet, hvor man i princippet får dækket alle rejseudgifter, hvis man altså for eksempel bor hos dem, man besøger, og ikke skal betale ekstra udgifter til hotel, vandrehjem, eller hvad man nu kunne finde på af overnatningsmuligheder, så kan man faktisk lave sådan en ekskursion uden ekstra udgifter end det, der er til lommepenge. Og sådan nogle udvekslinger af klasser, det behøver ikke at være gensidigt. Man kan godt bare besøge en klasse, og hvis de ikke gider at besøge en, så er det også ok, eller man kan bare få besøg af nogen uden selv at tage på genbesøg. Men Færøerne er rimelig populære med hensyn til at blive besøgt, så der er nogen, der er interesseret i at få kontakter med skoler, med uddannelsesinstitutioner for at komme til Færøerne en tur. Og det er jo det, der er ideen med det hele. Udover den her mobilitetsydelse, hvor man altså har
stort set fuld dækning af ekstra udgifterne, så har man også 2 andre projektformer, det vi kalder netværk eller projekter. Og hvor man til mobilitet kun behøver at have 2 lande involveret, så er kravet for netværksstøtten og projektstøtten, at man er 3 lande. Det kan være Grønland, Færøerne og Danmark, men det kan altså også være Færøerne, Sverige og Estland. Men 3 lande skal være involveret. Og med netværk, jamen der handler det jo altså om, at man udveksler viden og erfaring inden for et bestemt område, og der kan så være tale om, at det er mere langsigtet samarbejde over flere år, hvor man arbejder med forskellige emner og temaer der. Og projekter, jamen det er så, kan man sige, mere formelle udvikling af undervisningsmaterialer, af undervisningsforløb og forskellige metodeudviklinger i undervisningen, som man kan tage op der. Og der er altså en søgning for alle samtlige skoler, og det vil sige, der skal altså være en skole, som er ansvarlig, eller som er koordinator, som man kalder det. Dem, der formelt sender ansøgningen der, hvor pengene går til, som det så bliver fordelt. Og det kan man jo så finde ud af, hvem det er af samarbejdspartnerne, der skal være koordinator. Men man skal jo alle parter, der indgår i sådan et netværk eller sådan et projekt, være enige om projektbeskrivelsen og samarbejde omkring at lave ansøgningen. Men én institution er ligesom formelt ansvarlig for at sende ansøgningen og modtage og fordele pengene. Ja, fordi nu siger du institution, fordi her står der skole. Så det kan godt være en institution, altså en børnehave for eksempel. Ja, fordi junior, det er jo overvejende skoler, men det er også børnehaver. Ja. Og der er nogle børnehavelærere, som har været i Finland og set på, hvordan de for eksempel arbejder med mad og spisning, kost og sådan noget i deres børnehave derovre for eksempel. Vi kan godt spørge på færøsk, hvis I vil, men det er også i orden med dansk selvfølgelig. Så det er de overordnede ting. Så nævner de her nogle eksempler på, hvad er det for nogle emner, som man kan tage op i sådan et samarbejde med klasseudveksling og projekter. Ikke? Og det skal jo sådan være nogle generelle ting, hvor man kan sammenligne, hvordan er det der, hvor man kommer fra, og hvordan ser man på tingene, hvad enten det nu er miljø, religion, ungdomskultur eller specielle forhold, ikke også? Hvordan virkede 2. verdenskrig på Færøerne i forhold til Finland? Det kunne være lidt spændende måske at kigge på. Det er lidt forskelligt. Og eksempler på det her med projekter og netværk, jamen det er så lidt bredere andre typer af emner, man samarbejder om. Kvalitetssikring, forældresamarbejde, IT i undervisningen og så videre. Kan der være andre ting i det her projekt, som kan være muligt end det, der står her? Ja, det er jo bare eksempler. Det er bare for at hvad skal man sige, give en fornemmelse af, hvad er det for noget, det kan være. Ikke? Og de sidste her projekter og netværk, det er jo så måske typisk mellem lærere, at det samarbejde foregår omkring udvikling af uddannelsesplaner og andre ting. Der er nogen, der har lavet, der oversætter børnebøger fra det ene sprog til det andet. Og oppe i ved broen deroppe, der er en skole, der er med i sådan et projekt, der har kørt over nogle år, hvor de oversætter børnebøger fra svensk til dansk og færøsk og den anden vej. Så der kommer også samtidig nogle konkrete produkter ud af sådan nogle samarbejder. Det er jo rigtig godt. Tilskudsprincipperne for den her individuelle mobilitet, jamen her er der så nogle bestemte satser for, hvad man får i rejsetilskud. Der er individuelle
ophold for lærerne, som giver en sats, og der er rejsetilskud for klasseudveksling, som vi skal se på bagefter, og der er forskellige satser afhængig af, hvor man rejser til og fra. Og Færøerne, der har man altså, kan man sige, en ekstra høj sats i forhold til de andre nordiske lande, og Grønland, der er den ekstra høj. Så, og der er det, at man skal i sin ansøgning lave et budget, men man får udbetalt en sum penge, en lump sum, som man kalder det, altså en pose penge, og så inden for de der rammer, der kan man så bruge det til, som man nu vil. Og der er altså, kan man sige, fornuftige muligheder her, ikke? Og der er ikke et formelt krav om medfinansiering i den her forbindelse. Det er der til nogle af de andre projekter, vi skal omtale. Det vil så sige, at man får, hvis det går igen, så får du et rejsetilskud, inden du starter selve projektet, eller hvad? Altså, ja, når ansøgningen er inde den 1. februar, så får du besked i maj måned om dit projekt er gået igennem eller ej. Og succesraten, den er cirka 2/3, altså det vil sige, at der er over halvdelen går i hvert fald, der bliver godkendt, og så får man jo så udbetalt pengene der, når projektet er betalt til den koordinerende institution, som har ansvaret for økonomien. Så 3 måneder efter ansøgningen er sendt ind, der 1. februar, så får man besked, om man har fået støtte eller ej, og så får man udbetalt pengene, 80% i hvert fald, og når man så har gennemført det, så de sidste 20%. Og der er der så altså, at det er vigtigt, at institutionens ledelse er med på sådan et projekt, fordi de skal jo ligesom lægge navn til, og det kører så ind over regnskabet der normalt, og derfor er det institutioner, som laver samarbejdet, og ikke enkeltpersoner. Selvom det kan godt være, at det er en enkelt lærer, som udveksler, så er det institutionen, der er bagved og er garant for det ene og det andet. Og til lærerne er der så også opholdstilskud, dagpenge, eller hvad vi kalder det. Tilskudsprincippet for klasseudveksling, hvor det altså er tale om 20-25, hvor mange elever der nu er, ikke? Her er der altså særlige satser fra de involverede 11 lande, og der gælder det samme, at hvis man kan få endnu bedre tilbud, jamen så kan man måske få et lille overskud til at lave nogle andre ting, og omvendt det, hvis man er uheldig, at man ikke får dækket det hele, så får man altså det her beløb og lege med. Og hvis man er i god tid og så videre, og nu har vi jo så fået lidt billigere billetter til unge under uddannelse til Færøerne, det har de ikke fået med i det her, så det er en lille fordel for os måske her, så længe som det kører. Men det håber vi selvfølgelig, det bliver ved. Så der kan man få en fornemmelse af det. Og med hensyn til tilskud til projekter og netværk, som jo altså er forskelligt fra mobilitet, ikke? Så er der en medfinansiering, som skal udgøre mindst 25%. Det behøver ikke at være i konkrete kroner og øre, men det kan være i form af, at man bruger nogle timer til administration, som man så kan regne ind i budgettet, sådan at det ikke behøver at koste særlig meget, og måske slet ikke noget. Men så er der jo visse ting, som ikke kan give støtte til. Det er det, der hedder overhead, altså det, at man lejer sig ind og bruger nogle faciliteter et andet sted, og køb af forskellige udstyr og sådan noget. Det kan ikke indgå. Men anvendt tid i administration og sådan noget, det kan være med i projekter og netværk, hvor man har de her 25% medfinansiering.
Det er juniorsektoren, som vi har gjort lidt meget ud af, fordi det er den, som der er måske mest interesse for og brug af i den færøske sammenhæng inden for skoleverdenen, lige fra børnehaveklasser og til og med ungdomsuddannelserne. Hvis vi så går til det, der hedder Nordplus Voksen, jamen så er det altså det, vi kalder for voksenundervisning og voksen folkeoplysning. Og der er det selvfølgelig igen det her med, at man har som mål, at man vil styrke de her kompetencer inden for det, vi kalder den uformelle og ikke-formelle læring. Det kan være højskoler, og det kan være andre sammenhænge inden for uddannelsessystemet, hvor man ikke nødvendigvis har eksamen. Og man vil gerne på den måde altså være med til at støtte voksenuddannelse og voksenlæring. Og igen kommer det her med samspil mellem voksenuddannelse og arbejdsliv ind som en god ting, som man tager med de projekter, de vil få en positiv behandling. Det er altså de her områder, der er med der. Og hvem er det så, der er typiske, kan man sige, aktører inden for voksens læring? Jamen, det er voksenuddannelsesinstitutioner. Der hører for eksempel HF, som jo i hvert fald i sin tid blev lavet for voksne unge. Og det kan være foreninger og organisationer, som har oplæring af det ene eller andet. Blå Kors, det kan også være virksomheder, NGO'er, altså Non-Governmental Organization, interesseorganisationer, Greenpeace eller andre organisationer. Museer, biblioteker er nævnt her også. Og det er altså inden for voksenområdet, hvor man har den særlige sektor med støttemuligheder. Og her har man igen muligheder for mobilitet med forberedende besøg, individuelle uddannelsesophold, og det kan altså både være lærere og elever, som er med i sådan en udveksling. Og man har så igen netværk og projekter, hvor man så igen har et minimumskrav om, at 3 lande skal deltage, og man kan køre det over flere år, mens mobilitet det er 1 års projekter. Her har vi igen de samme satser med hensyn til mobilitet til og fra de forskellige lande, og dem kan man så kigge nærmere på her. Horisontal var så en tredje af de her sektorer, hvor man altså ønsker at fremme samarbejde mellem de her sektorer fra folkeskolen og til videregående uddannelser og folkeoplysning. Og der vil man altså gerne være med til at lave nogle større projekter, bredere og mere komplekse problemstillinger kan være med i sådan nogle ansøgninger, så det er sådan lidt mere omfangsrigt og krævende. Men det handler jo igen om, at vi ligesom skal lære af hinanden i de nordiske lande og have gode praksiseksempler og vise for hinanden og udvikle. Vi har fælles udfordringer, og der kan vi måske lære af hinandens forskellige løsninger til at få gjort noget ved de ting, som det kan være mobning, og det kan være indvandrere, og det kan være mange forskellige ting. Og der er det altså ikke de her mobilitetsprogrammer, men kun netværks- og projektansøgninger med mindst 3 lande og mindst 2 sektorer, der skal være. Og sektorer, så
henviser I til jeres egne sektorer, ikke? Altså voksen, junior og højere uddannelse. Ja. Det er de tre, ja. kan man sige, basale sektorer. Ja. Junior fra børnehave til og med ungdomsuddannelse, højere uddannelse fra korte, mellemlange og lange videregående uddannelser og folkeoplysning og voksenuddannelse fra for voksne. Ja. Og der er det så, at Og det hører under hvad? altså, og så er det horisontalt. De siger, jamen det kan være sjovt måske, og der kan være relevant og virkelighedsnært at få to sektorer med ind i et eller andet projekt. Ja. Fordi det kan godt være, at der er nogle ting, der går igen, og man kan lære af hinanden. Det kan jo være noget med overgang fra det ene til det andet, og hvordan afleverer man, og hvordan tager man imod elever og studenter fra studenterskolen til universitet, eller det kan være sproglige udfordringer og forskellige andre ting. Men når der står minimum 3 lande, hvis nu man laver et seminar, skal det være et seminar, som så er i alle 3 lande, eller kan man godt holde det i et land, hvor at 3 lande er repræsenteret? Altså der skal jo være 3 lande med i ansøgningen, som indgår i den fælles projekt og det netværk og det samarbejde, som man nu laver. Ja. Man behøver ikke at være i alle 3 lande, det kan godt foregå et sted. Ja. Men der skal være 3 landes synsvinkler og kulturer repræsenteret. Fordi det er jo ligesom det der med at mødes og så prøve at finde ud af, hvordan man takler nogle forhold på forskellige vis, og kan lære måske af det fra hinanden. Og her er det jo så, at man gerne vil samarbejde på tværs af sektorerne, og nogle eksempler er jo så med her på, hvad det er, der kan støttes. Det kan netop være workshops, seminarer og konferencer, og det kan være studier og analyser og statistikprojekter, som de skriver her, nye lærings- og undervisningsplatforme og distribution og udveksling af resultater inden for uddannelsesområdet. Ikke? Det er jo bare nogle eksempler, sådan at man kan have en lille fornemmelse af, hvad det er. Ja. Der er ingen krav til medfinansiering? Jo, det er der jo så, og det kommer. Der er de her 25%, fordi det er jo netværk, og det er projekt, ligesom ved de andre. Mm-hmm. Så der er lidt medfinansiering, men noget af det kan man altså, kan man sige, have i form af arbejdsindsats og administration og sådan noget. Nu er det her jo en kort, kan man sige, oversigt. Der findes jo sådan en manual, som er på små 100 sider, hvor man har en uddybende, og den findes inde på den hjemmeside, som der er til det her formål, og den kommer vi tilbage til. Og der kan man så få endnu flere detaljer og præciseringer med. Men det her, det er sådan en oversigt til at finde ud af, er der chance for, at jeg kan få puttet nogle af mine ønsker om et eller andet projekt ind i en af de her kasser. Det er det, der er håbet med det her. Ikke? Det var horisontalt, og så var der det her med nordiske sprog, hvor man altså ønsker at styrke børn og unges sprogforståelse i de nordiske sprog, primært dansk, norsk og svensk, altså de skandinaviske lande, og at man udvikler materialer, metoder og strategier til at styrke nordisk sprogforståelse på alle niveauer i uddannelsessystemer.
Og det vil sige, at de går også på tværs af sektorerne i sprog. At der kan folkeskole og voksenuddannelse altså også arbejde sammen om noget, fordi de kan have samme udfordringer på det sproglige område. Og det er jo så det er der ordbogs samarbejde, publikationer på forskellige vis, og det her med at oversætte, og Færøerne har jo, kan man sige, en stor interesse på det her område, fordi hvordan gør man i Grønland, når man skal lære de andre nordiske sprog, og enten det er dansk eller noget andet, og det er en mulighed for at få støtte til sådan nogle projekter i den her sammenhæng. Altså, Grønland og Færøerne, siger du? Ja, altså hvor dansk, norsk og svensk. ja, men til dansk, norsk og svensk. Okay. At hvordan styrker man på Færøerne og i Grønland den danske, den norske eller svenske sprogforståelse? Og hvordan lærer vi dansk eller norsk eller svensk fra nabolandene her, ikke? Og der er der altså, vores Folkemundsdejl jo for eksempel involveret sprognævn og så videre, hvor de har nogle projekter, der kører der. Og det er noget med også med sprogundervisning over IT og sådan nogle nye ting, man kan prøve at få støtte til at udvikle der. Så er der endelig det her med de videregående uddannelser, og her er det jo, kan man sige, det samme formål med, at man lærer hinandens sprog og kultur og kende ved at mødes og udveksle og lave nogle projekter og lære af hinanden og styrker dermed den nordiske identitet. Og det er jo derfor, man gerne vil støtte både mobiliteten og de projekter og netværk, som man kan lave inden for det område. Og det er sådan meget decentralt organiseret i virkeligheden, så det er de enkelte uddannelsesinstitutioner eller fagområder, der har nogle netværk, hvor man så søger om midler og bruger dem så på studerende og lærere, når det handler om mobilitet, og de har også netværk, som så igen kan lave projekter og netværk med tilskud. Og her er vi altså på en 50% medfinansiering inden for det område med højere uddannelse. Og her er det jo, at Andreas, som sidder nede i den anden ende, har været på sådan et mobilitets- eller udvekslingsophold, som når jeg er færdig om lidt, lige har lyst til at fortælle lidt om, hvad han har gjort, og hvordan det foregik, og hvad han har fået ud af det, og sådan noget. Så kan I spørge ind til det, hvis I er interesserede også. Og så er der jo de her praktiske oplysninger i forbindelse med ansøgningerne, at fristen er 1. februar og 1. oktober for 3 af områderne. Det her med forberedende besøg 1. oktober, altså hovedansøgningsfristen 1. februar, og at det foregår online gennem et ansøgningssystem, som hedder Expresso, som der henviser til inde på hjemmesiden her, som vi slutter af med at vise om øjeblik. Og så er der en specielt, kan man sige, noget, de laver her, en formel ting, som skal med i sådan en elektronisk online ansøgning. Det er Letter of Intent. Det er
et brev, hvor de ansvarlige, som indgår i det her samarbejde, skriver under, og at det vedlægges ansøgning, sådan der også er, kan man sige, en formalia på plads med, at man er økonomisk dækket ind og ansvarlig der. Og som sagt, så tager det en 3 måneder at behandle de her ansøgninger, og lidt kortere tid for de forberedende besøg. Med hensyn til at skrive under på kontrakten, så får man altså 80% af første rate, og 20% senere, med mindre det er mindre beløb. Og man kan jo starte på aktiviteter, når man har fået det bevilget, men hvis man først får det bevilget i maj måned, så sker der jo så meget, ikke så meget inden sommerferien. Men man har altså rykket det en måned bagud, sådan at man får det lidt bedre tid at vide. Før fik man det jo lige i begyndelsen af juni, og nu får man det i begyndelsen af maj, og det betyder, at man har lidt mere tid, hvis man nu skal have i gang noget i august måned for eksempel. Og så er det jo altså, at jeg vil henvise til den her håndbog, hvor man kan læse yderligere om de enkelte programmer og detaljerne i det, og få idéer til det. Og der er der så en henvisning jo også til det her Expresso-system, hvor man skal sende sin ansøgning. Og inde på den her hjemmeside nordplusonline.org, som er hovedhjemmesiden for Nordplus-programmerne, der er der så forskellige oplysninger, man kan hente og have glæde af, når man første gang skal i gang med sådan en ansøgning. Man kan nemlig gå ind og finde sig en partner, og det vil sige, at man kan gå ind og kigge på hjemmesiden og klikke på den her Find en partner, som har lavet en profil og skrevet, jamen jeg er lærer på en skole i Finland, og jeg vil gerne udveksle med en 5. klasse på Færøerne, og vi interesserer os for naturen og nationalisme, eller hvad det nu er. Og man kan så selv lægge sin profil ind, som den, der gerne vil findes og opdages, og på den måde få gjort opmærksom på, at man er interesseret i at udveksle omkring det og det emne i de og de lande. Så der er altså en mulighed for at få kommunikeret til kommende samarbejdspartnere på den måde. Og hvis der ikke er nogen, der lægger sin egen profil ud, så er der ikke så mange at finde, så det er jo udmærket, at man gør det. Der er nogen, der ikke synes godt om det, men hvis der ikke er nogen, der vil præsentere sig og være interesseret i nogle andre, så virker det ikke rigtigt. Så jeg opfordrer til, at dem, der er interesseret i at finde partner, hvis man ikke har det, så kan man lægge det ud på den her hjemmeside, hvor der er et særligt link til det og oplysninger om det. Og inde på hjemmesiden kan man altså også få eksempler på tidligere projekter inden for de forskellige sektorer, inden for de forskellige lande, som man kan søge på og finde, hvis man har lyst til det, for ligesom at se, hvad er det for noget, man egentlig kan lægge vægt på, og hvad er det indeholder, og hvordan gør man, og så videre. Og jeg står jo så også til rådighed her med vejledning omkring spørgsmål, der dukker op. Hører det her projekt, som jeg har tænkt mig til det ene eller det andet sted, eller hører det overhovedet til inden for Nordplus? Og jeg er ikke sådan ekspert, men vi har så nogle til vores hovedafdeling i Danmark, nogle ansvarlige folk, som arbejder med det hele tiden, og som man så kan spørge inden for de forskellige sektorer og områder af programmerne her. Og det er jo så ligesom den proces, vi gerne vil sætte i gang med sådan et arrangement her, at man begynder at spekulere i, om man vil lave sådan en ansøgning til 1. februar, så er tiden inde til at komme i gang nu for at få tingene på plads. Og der er det jo, at man skal have fundet en partner, man skal finde ud af, hvad det er, man skal samarbejde om, hvordan og hvorledes, og lave en fælles ansøgning. Og der kan man jo også få gode råd om, hvordan man laver en ansøgning, men
der er altså en online ansøgningssystem, som meget tydeligt efterspørger de oplysninger, som er vigtige. Altså, hvorfor er de vil lave det her, og hvad er det formålet er, og hvad er indholdet, hvordan er jeres plan for det, hvordan får I inddraget så mange som muligt i den her både planlægning og afviklingsproces, hvordan har I tænkt jer at evaluere det, og alle de ting tæller med, kan man sige, i den pointgivning, man laver, når man skal vurdere, om ansøgningen bliver godkendt eller ej. Så hvis man svarer godt og grundigt på alle de ting, man bliver spurgt om i ansøgningsskemaet eller på den her online ansøgning, jamen så har man jo gjort sit bedste, og så håber man, at det er tilstrækkeligt. Og man skal jo også, en af de ting, som de også lægger vægt på, det er jo, at man ligesom skal prøve at forklare, hvordan det giver en eller anden nordisk nytte, som man siger. Hvad er merværdien, hvad er udbyttet i en nordisk sammenhæng for det her projekt, som man nu laver. Og det bliver der også spurgt om, så der er nogle ting, der måske ligner hinanden lidt, men det er vigtigt, at man svarer godt og grundigt på de spørgsmål, som er i sådan et ansøgningsskema. Er der noget loft, hvor mange der kan være med? Altså, der skal være 3, som jeg kan forstå de fleste. Altså, til mobilitets, der er det to lande, der skal som minimum. Men til projekter og netværk, der er det 3 lande. Der kan være tale om en person, og der kan også være tale om en mindre gruppe. Der kan være tale om en klasse på op til 30. Man kan ikke være 50. Der har været nogle eksempler, der har fået nej, fordi der var 2 klasser, der gerne ville være sammen. Så 30 med de her mobilitetsydelser til gruppeudveksling har ligesom været loftet. Og så er jo en 2-3 op til 4 lærere. Og jeg kunne tænke mig 4. Og hvis der nu er handicappede med, og nogen, der kræver ekstra og så videre, ikke, jamen, så er det også muligt at få med. Mm-hmm. Altså, der kan ikke være 5 lærere om 10 elever normalt, medmindre det er helt specielt forhold. 2 lærere til en klasse på 15-18 stykker, det er sådan en god standard. Jeg kunne tænke mig, at vi lige stoppede her, og så lod Andreas fortælle om sit udvikling, og så kan vi måske få nogle mere individuelle snakke her efter det, og så lukker vi ned for fjernsynet, han har sagt, eller for at det bliver streamet herude. Er det i orden? Ja. Men har du lyst til at komme herop, Andreas, og fortælle, hvem du er, og hvad det er, du har lavet i Nordplus? Så ja, jeg gør det så de spiller bare hvis det er. Ja. Men stort og flest. Jeg begyndte jo flodskabsættelsen så gjerne 2012 for at læse årskursfri i 2013. Og jeg begyndte jo tanken om sælge altså for at fornye disse. Og så valgte jeg at føre assetsen og lese i stedet for det. Og da sa jeg sådan at han liksom at vi mødleggen i at føre prøve et halvt år utenlands. Da jeg hørte om Nordplus. Og da var det så at prøve for å lese lydre. Da var så en møte til meg, tror jeg at jeg kunne tage et halvt år, altså et semester, av min oppbygging, og få til faktisk som jeg tok ned gåskrivere som pastor av utbyggingen til meg. Og for meg har jeg da nekket 4 måneder. Til dømes for det første til at jeg kunne prøve å fære ned i et halvt år, ved å lese her.
Og jeg kunne til eisne lære nøkker fag, altså nøkker faggrøtter som ikke var undervist i førre. Som jeg finner jo av i medan læs årsverksfrøye. Og så utdybber det faktisk mer at det som jeg læs. Det er faktisk vi har skrevet en bachelorverkskatland om nøkker til emne som jeg har lært om. Så utdybber det så lærte jeg sånn jeg folk skal kjenne. Og særlig, altså nå var det ikke året som skulle ligge, ja. Jeg lærte ikke så, altså, jeg er ikke så nekva kontakt med føringar. Og så var det nesten spesielt som ved at jeg har vært tveist, jeg leste halvår tog av Københavns Universitet og halvår tog av DTU. Vi bor så i Lundby, og lærte faktisk rettelig nekva utlendingar at kjenne, som tog sånne masterutbygging av DTU og tog sånne bachelor av Københavns Universitet. Så det som helt er veldig gjerne for meg å prøve det. Ja, har I nogle spørgsmål? Ikke det. Ikke det, nej. Men det sjove, eller det gode, eller det der er fakta, det er jo, at du er faktisk ved at lave endnu et Ja. Okay. udvekslingsophold. Ja, jeg er færdig Hvad er dine planer for næste år? Ja, jeg er færdig i Bergen nu 18. maj i år. Vi damene, vi er færdig bag til Bergen en tur og læse til for at studere meteorologi. Og så er det Jørgen Nord Plus. Til Jørgen Nord Plus. Og det er nok skrevet til meteorologi. Det har faktisk heltene, altså tannparstyrlesten av Københavns Universitet. Det var meteorologi som jeg tok. Så det er faktisk videreutbygging av det videne som jeg har lært derifra. Som er så utdybet i Bergen. Og jeg har valgt Bergen næst i at her Universitetet i Bergen her nærmere spørskompetanser selv i meteorologi her. Så det er spennende. Det var det også bedre. Ja. Det er smukt. Ja. Og klapper vi nu. Det er det, man kan risikere, når man får Nordplus-midler, at man skal formidle det videre. Fordi det er jo i virkeligheden en af de ting, de også lægger vægt på i ansøgningerne, at man beskriver, hvordan man vil formidle det, man har fået ud af sit samarbejde med de andre lande. Det er faktisk en vigtig del. Det er der nogen, der glemmer, og så får de ikke så let opfyldt deres ønsker om at få støtte til deres ansøgning. Skal man det her eller det? Ja, man skal gøre sig sine tanker om, hvordan. Altså, det er jo papir, det er jo lidt taknemmeligt, man kan jo skrive meget, men man skal jo bare skrive noget. Okay. Og der skal jo være mening i det, og realisme i det. Men de kan jo ikke læse tankerne, der ligger bag, hvis der ikke står noget på de felter, hvor de beder om at få nogle oplysninger om, hvordan man vil formidle udbyttet af sådan et Nordplus samarbejde. For eksempel, ikke? Så der er sådan ved at skrive ikke en ensidig, men ensides lille rapport om udbyttet fra det. Og det er jo også et forsøg på at udbrede kendskabet til programmerne her, at man så kan offentliggøre det, og det ikke bare bliver holdt inde i klasselokale og sådan noget. Så formidlingen og promoveringen af det, man er i gang med, eller efter at man har gennemført det, det er også et af elementerne, som tæller med i en ansøgning. Yes, jeg tror vi vil stoppe den mere officielle del her, og så høre lidt mere individuelt og finde ud af, om der er nogle særlige forhold, som I, der er kommet her, har lyst at få uddybet nu, og hvis vi ikke har tid nu, så kan vi aftale en senere møde
hvis det er. Jeg er jo glad for, at I er kommet, og har fattet interesse for det her, og vil gerne hjælpe jer til at få et eller andet op at stå. Vi Så siger snakker tak. jeg. Jeg kunne måske starte så med at lige at vise den der hjemmeside, som jeg nu har vist for jer. Men hvad er det for en sammenhæng, du kommer fra? Jeg vil forberedt. Jeg er som integrationsarbeider til Torsdag kommune. Ja, Så jeg er lidt om her august. ja, Så man husker ikke stort. ja. Vi har jo lavt den som ligger